Godmorgen, søpølser. Jeg har tænkt mig at lære jer noget mega sejt i dag. Jeg har nemlig tænkt, at vi sammen skulle danse vores piratdans. Vi er kommet i et land herude ved sådan en skov. Og det er et mega fedt sted at danse piratdansen, for der er nemlig masser af plads. Så hvis I rejser jer op, så stiller jeg mig lige klar, og så går vi i gang. Okay, kom så! Så det starter med, at vi tager vores ene ben. Vi tager vores ene ben op. Og det er så det, jeg kan sørge ikke huske, om det er højre eller venstre. Kender I det? Så kan man huske noget, så lige pludselig så er det bare helt væk. Det er en, okay, så venstre, højre. Vi tager det ene. Høj! Så jeg synes. Høj kan der noget skæg. Jeg synes, du ser lidt forvirret ud. Ja. Er dit kompas gået i stykker? Nej. Nej, jeg prøver bare lige at lære børnene at lave vores piratdans. Vores fælles piratdans. Ja, lige præcis, men jeg kan ikke huske, hvordan det starter. Måske kan jeg hjælpe dig. Det må du så gerne. Okay. Det er jo noget med, at vi skal sparke med benene først. Lige præcis, men hvilket ben? Venstre. Venstre ben? Venstre ben. Okay, venstre ben. Så 1, og så 2, og 3. Man gør det 3 gange. Venstre, højre. Ja, og så... Hey, så går vi til siden. Så gør vi snart, ligesom, altså... ja, som om man kigger efter fugle. Ja, som om man kigger med fugle, og som om en hund, der tisser også. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Det er sådan... Så først til den ene side, ja, og så til den anden side. Okay. Ja. Og så... Ej, så kommer mit yndlings. Ja. Så laver vi armkrog. Armkrogen, ja, den er god. Hvor vi drejer. Så først den ene vej. Og så den anden vej. Okay. Men, ja. Hvad gør man, hvis man står helt alene hjemme på sit værelse? Så kan man gøre noget rigtig smart. Ja. Så kan man gøre sådan her. Så ser man nemlig også rigtig piratsej-agtig ud. Det gør man faktisk, ja. Og så snor man rundt. Først den ene vej. Og så den anden vej. Man bliver lidt rundtosset. Ja, det gør man godt. Okay, godt. Så forfra. Ja. Og meget vigtigt, når vi sparker med benene, så skal man lave et lille hop. Ja, mens man sparker, ikke? Ja, så vi prøver igen. Så først venstre ben. 1, 2, 3 og hop, hop, hop. Og kig til den ene side, og kig til den anden side, og så armgang. Ja, den ene vej, og så den anden vej. Sådan, så gjorde vi det. Skal vi prøve med musik? Lad os gøre det med musik til. Det er godt. Hænderne i siden. Så sparker vi. Først med venstre. Ja. 1, 2, 3, 2. Man bliver helt svimmel. Hvor var I gode? Vi var så seje. Og jeg glæder mig sådan til, at vi ses til forestillingen. Det gør jeg også. Ja. Hej hej.